Det her skal være et indslag i en... Jeg har simpelthen fået et produkt fra en leverandør, der hedder Boston. Og de har forskellige produkter, og det her det er en af dem, som faktisk er virkelig, virkelig populær lige i øjeblikket. I har garanteret set sådan et produkt som det her. Det her, det er en massagegun, hedder det. Og dem, der har lavet den her, det hedder Fayutech. Og så tænker man måske, hvis man har hørt om Fayutech før, er det ikke dem, der laver stabilizers? Men de laver så åbenbart også, de har også begivet sig lidt i det her felt her. Og det her, det er altså bare, så skal vi kigge på det lidt senere i videoen, men det her, det er altså bare lige et first look, en lille form for unboxing. Hvis vi lige, hey, hvad er der i kassen her? Skal vi prøve at kigge her engang? Hey, det er meget lækkert. Okay, så det første vi møder er en lille, sådan en lille pouch. Hvor lækker blød her. En lille instruktionsmanual. Men hvad der ellers i pakken, så er der, man har set sådan en her før. Så sådan som jeg har forstået det, så er det jo, det er jo sådan en, der vibrerer eller går hurtigt frem og tilbage. Og så har man forskellige hoveder til, sådan ligesom, hvad er det, man skal ramme? Hvad er det for en muskelgruppe? Den her mener jeg faktisk er til omkring om ved rygsøjlen, sådan så den kommer på hver sin side af rygsøjlen. Skal vi lige prøve, så vi kan tænde for den en gang? Hold da kæft! Så hernede i bunden. Jeg tror lige, jeg prøver at slukke den en gang. Shit! Oh, oh. Hvad siger du, Lønne Diet? Kæft, der er smæk på, mand. Der er den helt stride. Fieren. Det bliver ubehageligt, det der. Ej, det føles vold lækkert, det her. Prøv mærke. Nej. Det er også lidt lummer, der kan. Nede i bunden, der er der de her fire LED. Man holder bare den her inde, så starter den faktisk. Og så er der de her fire LED-indikatorer, som viser, hvilket niveau den starter på et, tror jeg. Og så er der faktisk noget, vi jo elsker at se som tech-entusiaster. USB-C, som man kan lade den med. Bup, så nemt er det at skifte hoved. Jeg tror, det er vigtigt, at der er god vægt i tingene. Det er sådan noget... Jeg tror, det er noget aluminium, børste aluminium. Men altså super, super lækkert. Man kan få den i to farver, som jeg kunne se her. Man kunne bare få den i grå eller i blå. Der er meget glad for, at jeg har fået den grå. Den er sådan lidt stealth, lidt lækker. Men som sagt, den her sådan lille C-formet her. Hvad har vi ellers? Vi har sådan en her, som bare er sådan en lille dut. Grunden til, at jeg egentlig synes, det var rigtig interessant at få det her produkt tilsendt, er jo fordi, som I kan se i sixpack på 6 uger, der træner vi jo. Men det er altså også rigtig, rigtig godt, hvis man har ømme led eller muskler. Så sådan en lille... Den her er nok den, man hyppigst har set. Sådan en lille gang massage her, når man har været op. Og det er jo en, man kan bruge selv. Jeg har især set folk bruge den her op omkring deres biceps. Så hvis man har haft en god armtræning eller et eller andet, så lige giv den sådan en tur her. For lige at få løsnet op i musklerne igen. Så jeg glæder mig altså til at bruge den. Psycho mode. Det sidste, vi har i kassen, er selvfølgelig et lille USB-C-kabel. Almindelig USB-A til USB-C. Så man kan lade den. De fleste har jo en eller anden form for lader eller sådan en lille, hvad hedder sådan en lille brick til deres til deres smartphone eller andet. Goddag, Fud. Jamen goddag. Og velkommen til. Hvad Fud? Hvad sker der? Jamen jeg tænkte nu skulle der ske noget, så tænkte jeg så slet at jeg skulle lige helt komme til ugen. Simpelthen. Ja. Simpelthen lige fra start. Det plejer sådan en gang om året. Måske hver halve år, hvis man er ret fræk. Så lige får formateret hele computeren, så den bare står smurt. Spændende. Vi vender tilbage og ser, hvad... Jeg har lidt på fornemmerne af, at han har glemt et eller andet og bagget et eller andet. Det har han også selv. Det er også derfor, han har siddet og snakket om at være fuldstændig kæmpe nøj. Men lad os nu se. Skriv altid en kommentar, hvis I har en par to af det her video. Hold da kæft. Så er det blevet tid til noget mad. Vi sidder her til aften. Klokken den er 5:30 om aftenen, og Fut og jeg, vi har aftalt, at vi skal spise lidt. Se lidt Brøndby lækkert. Nu går turen ned til et sted, I måske har set før. Vi kalder det... Som I kunne se, så var vi nede hos Smask endnu en gang. Ja, det er måske ikke noget, der sådan lige passer sindssygt godt ind i kuren, men man skal også nyde lidt en gang imellem. Det blev frikadellesandwichen ligesom sidste gang, det var altså sindssygt god. No spons, no reklame. Vi køber det selv. Du køber det selv. Jeg gør ikke. Hvad har du taget? Sådan lidt burgeragtigt.
Røbbersandwich. Røbbersandwich. Altså, jeg simpelthen valgt at bestille uden mozzarella. Lad os komme op på kontoret. I skoling. Sjøringgangsdamer. Yes, venner, så er det blevet tid til, som altid, at kigge lidt på resultater. Vi skal ind og kigge på, hvordan det er gået fra sidste uge af. Og til det, der skal vi jo ind i Fitness World-appen. Yes, og som I kan se, når vi går ind og kigger på min vægt, så har jeg faktisk taget 1 kilo og 100 gram på. 1,1 kilo har jeg taget på fra sidste uge af. Og hvorfor har jeg så det? Jamen, en del af det er mit gæt. Jeg har jo ikke kigget på tallene endnu. Det har jeg, men vi har ikke kigget på tallene nu sammen. Det er, at jeg har taget noget muskel på også. Fordi hele den her træningsproces i forhold til at have ligget helt stille i coronatiden, mistet noget muskel, så bygger man jo lidt på igen, når man sådan, der er altid lidt ekstra guf på, når man starter op. Så her i anden uge skulle der gerne være sket lidt der. Når vi kigger på mit BMI i samme periode, så siden sidste uge, der har jeg altså gået fra 22,6 til 23 rent. Det er noget af det højeste, jeg nogensinde har været på, tror jeg, men det er jo klart. Som sagt, vægten, eller BMI'en følger jo vægten, så det havde vi jo selvfølgelig også. Når vægten går op, går BMI'en op. Det tror jeg, jeg siger hver uge faktisk. Fedtprocenten skal vi da også lige ind og kigge lidt på, hvordan fanden står det til med den. Det er jo det vigtigste i den serie her. Jeg røg ned på 14 rent, og er altså gået fra 14 til 14,2. Og det er bare for dårligt. Altså forklaringen ligger lidt i, at man kan sige, at jeg har været lidt god ved mig selv og sådan nogle ting der i forhold til nogle af de andre år. Og måske taget lidt for let på det i forhold til, at jeg sådan er startet lidt lavere i fedtprocent i år. Og så har jeg bare ikke helt fulgt den til dørs. Så det er for dårligt, og det skal der gøres om på til næste uge. For at få lidt oprejsning, så kan vi måske gå ind og kigge på muskelmassen og se, om jeg rent faktisk også har ret i det, jeg har sagt her. Og jeg ved ikke rigtigt, om det hænger sammen, men som sagt, det viser også lidt, at de her vægte her, man skal tage lidt med grænsalt, men man skal sådan ligesom blive ved med at veje sig selv på den samme hver gang. Fordi så, hvis man starter lidt højere, end man rent faktisk er i virkeligheden, jamen så følger det jo med, fordi den samme fejl og den samme marken kan der være hver gang. Men altså, som I kan se her, så er jeg kommet over 36 kilo, 36,1 kilo i muskel. Det vil altså sige, at ca. 50% af den krop her, den er udgjort af muskler. Det er ikke helt dumt. Så ganske tilfreds faktisk på muskeldelen, fitten, knap så tilfreds. Det burde gerne være sådan hver uge, at jeg går en lille smule ned hele tiden. Dejligt sundt tempo, sådan så at det bliver pænt at se på, og sådan så jeg ikke bliver fuldstændig udmarret. Men så er der fandme skolegård. Wow. Yes, den er finet! Den er perfekt stegt jo, den bøf der. Det er lækkert. Whoopsie, hvad har vi her? Ja tak, baby. 7.500 subs. Så blev det halvleg i fodboldkampen, og jeg var lige inde at tjekke, og 7.500 abonnenter har vi, eller jeg, men vi. Det er jo et stort community, så 7.500 er der altså samlet nu om at se mine videoer. Det er fuldstændig... Det havde jeg fandme ikke regnet med, da jeg startede. Jeg havde håbet på det, men jeg havde ikke lige regnet med det, men... Ja, så er 10.000 jo bare næste mål. Kan du huske dengang, du ramte 10.000 på din kanal? Ja, det var jo Daily Vlog-perioden. Det var gode tider dengang. Så tog det fart, ja. Daily Vlogs, ja, det kommer nok ikke til at ske for mit vedkommende. Det kunne være sjovt, men det er ikke noget, du kan anbefale nødvendigvis. Jo, men altså, hvis vi rammer 10.000 på hans kanal og 100.000 på min, så hopper vi i faldskærm sammen. Skal vi ikke sige det? Så gå ned og subscribe. Hop ned. 10.000 og 100.000, jeg vil sige, jeg vil overveje det. Men det du, der med, du skal gøre det. Det der med at kaste mig ud for et, men Foot han hopper i hvert fald i faldskærmen, når han rammer 100.000, og jeg rammer 10.000. Så skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan ramme det, venner? Det synes jeg. Det er snak. Gikkemagikke. Gikkemagukkemagikke. Kan vi tage en ordentlig vinkel? Hallo? Nej. Ej, det må man faktisk ikke. Man må faktisk ikke bruge den i hovedet, men det var bare sådan lige hurtigt. Jeg har fået testet den her, og faktisk også fået brugt den efter en træning eller to. Og jeg kan fortælle, at det giver faktisk noget. Jeg synes, at når jeg har brugt den her, så er jeg ikke lige så øm omkring mine muskler, hvis jeg har haft en rigtig strid workout, især på mine ben. Faktisk, det er der, den gør den største forskel, fordi at når man har kørt en bentræning, og man kan være lidt øm, især omkring læggene og baglårene og sådan noget, det er der, jeg har tendens til at være mest øm. Der har den virkelig, virkelig hjulpet lige at køre en tur her igennem. Og så vil jeg sige, så er det altså også bare, det er jo massage. Og det her med, at man ikke skal stå og bruge masser af kræfter eller spørge nogen, det er sjældent, folk synes, det er skide sjovt at massere.
men den her kan faktisk også gøre det lidt nemt og lidt sjovt at give en anden en massage, for man skal sådan set bare stå og holde og så køre lidt rundt og sådan nogle ting der, og folk synes det er sindssygt lækkert. De her hoveder her, de har forskellige funktioner, så jeg tænker lige, at vi lige snakker om hovederne hver især. Det her hoved er nok det, jeg har brugt suverænt mest, og det er altså, hvor man skal gå ind og få musklerne til at slappe af. Det er som sagt efter en træning, hvor man går ind og masserer musklerne, og der er forskellige niveauer som sagt, og det fjerde niveau er de her pro-niveauer. Jeg tror 2 og 3 er nok det, man bruger mest, men det giver altså forskellige effekt i forhold til, om man gør det langsomt eller super hurtigt, også hvor meget man ligesom trykker. Man skal passe på ikke at trykke for hårdt, fordi så kan det godt begynde at gøre ondt i stedet for. Det er et spørgsmål om, at man går ind og stimulerer musklerne og lige får dem til at slappe af, og det her hoved, altså, det er det bedste i forhold til at få det til. Så er der det næste hoved, og jeg tog faktisk fejl i starten. Jeg troede, det her det var til rygsøjlen og sådan nogle ting, men det er faktisk i højere grad heroppe omkring nakken og så senemassage, så det er senerne, man går ind og masserer. Men den her har jeg faktisk også prøvet heroppe omkring nakken. Det står her i den her lille instruktionsbog her, hvad det er, de forskellige er bedst at bruge til. Men jeg vil sige, man kan bruge dem til det der værd. Jeg har også brugt den her på låret, og det er faktisk også ret lækkert. Men heroppe omkring nakken, hvor det er sådan lidt mere fokuseret, og der skal man altså passe på, at man ikke går ind og rammer rygsøjlen og knoglerne direkte med det her, fordi så kan det altså godt gøre det ondt, og i sidste ende være skadeligt, hvis man virkelig ikke passer på. Jeg tror, der skal ret meget til, men det står også i instruktionsbogen. Lad være med at bruge den direkte på knogler, fordi så er der den her lille dut her, og der havde jeg faktisk ret, da jeg pakkede den ud, og det er punktmassage, og det er, hvis man har nogle små, hvad hedder det på dansk, nogle små lumps, nogle bittesmå sådan samme Myoser. Men altså, hvor han kan bag kameraet. Små myoser. Den sidste, den er primært til ryggen og de her store primære muskler. Så lårbasserne og sådan nogle ting, det er jo hernede, vi har vores største muskel. Det er nede i lårbenet. Og så ryggen, der er den her altså suveræn. Også ved, jeg vil også sige, sammen med bolden, der er den også. Men bolden render mig bare lidt mere sådan punktet, hvor den her, den dækker en større flade. Så ryggen er den her virkelig god til. Og så de større muskler hernede af låret. Der er den virkelig god lige at køre sådan en tur med herop og ned af låret. Så det var bare et lille, hvad kan man sige, et lille refresher, en lille, nu har jeg prøvet det, hvad kan den? Så klar anbefaling herfra, hvis man enten gerne vil have noget avanceret massageudstyr, eller man træner rigtig meget og måske døjer med super ømme muskler, eller er atlet eller et eller andet. Der er det her lige steppet op for en, der skal stå og give dig den helt store tur. Smid videoen en like, hvis du synes, det er fedt at følge med i Sixpack på 6 uger, og så kommer der altså også mange andre videoer ind imellem hister her. Der er blandt andet et ret cool sponsorat, hvis jeg skal give en lille indikator, der er på vej. Så det kan I glæde jer rigtig, rigtig meget til, og ellers så er der bare tilbage at sige, til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt. I don't wanna know.